her har vi Higmyco Lynx Pro-serien, som ikke er ret gammel. Den er lige ankommet til markedet. Vi har fire modeller. LE10, LH15, LH19 og LH25. LE10 og LH15 har ikke justering herude på okularet. Det er med øjejustering. LE10'eren her, den har mulighed for at se ca. 450 meter med. LH15'eren er 700 meter. LH19'eren er 900 meter. Og LH25 er 1200 meter. På alle Lynx Pro-modellerne, der har vi nogle forskellige funktionaliteter. På den første knap her, der kan man zoome 2, 4 og 8 gange zoom. Så har du en menuknap, som man holder ned i 5 sekunder, så kommer der en menu op ind i skærmen. Med den her knap kan man også skifte farvepaletter. Du har 4 farvepaletter. Du har hvid som varm og sort som varm. Så har du en fusion, og så har du en red hot. På den her knap, der har man mulighed for at tage billede og video. Her, der har du tændt sluk-knappen, og den holder man bare nede, så starter enheden op på ca. 5 sekunder. Efterfølgende, hvis man skal have den på standby, så trykker man ganske kort, så går enheden i standby-funktionen. Det unikke ved Lynx Pro'en frem for andre modeller på markedet, det er, at det er en utrolig lille enhed. Vejer ca. 300 gram. Den er IP67 vandtæt, så den er virkelig nem at have med i lommen på pyres, eller når man har behov for det. Derudover så er den droptestet til 2 meter, så den er virkelig handy produkt at have med at gøre.